Og der husker du så lige at blive ved med at markere galoppen, så bare stille og roligt. Og næste gang du kommer over på den lange tid, du lige er kommet på nu, der lægger du ham også derude og korter ned i hjørnet. Og der bevarer du galopanspring, fortæller ham, at han skal fortsætte galoppen. Ja. Godt. Og ned i hav. Ja, godt, og ned i hav. Og så kommer du lige ned for BTH på en øgning. Du kan godt sådan lige væk ham lidt, inden vi når ned over enden der. Sådan lige kort op ned i enden, men lige fortæller ham, nu skal der skulle ske noget. Sådan ja.